Der var engang 2 soldater. Hvor sejt sted. Rigtig sejt. Så Fedt. Hvad sker der? En stor hund! jeg skal tisse. Jeg skal tisse helt vildt! Og der er kødving! Jeg skal have det fyrtøj nu, din hund. Jeg kaster nu! Efter det! Bort! Tag det! Godt. Juhu! Sådan der! Fik fyrtøjet. Wow! Kom hunden. Juhu! Wow, vi klarede det. Wow, der var hunden igen. Der var hun igen. Det var fedt nok, vi fik fyrtøjet. Ja, nu skal vi tisse. Jeg finder lige en busk. Og så levede de ikke lykkeligt til deres dages ende, for jeg sendte hundene efter dem, der æd dem. Au!